Hvalpe fødes ikke med et færdigt sprog. De fødes med evnen til at lære sproget. Selve sprogudviklingen starter lige efter hvalpen er født. Det er hundemoren og faren, som giver hvalpene de første lektioner. Men også omgangen med kuldsøskende er vigtig for at opbygge og træne sproget. Prøv at se hvalpene her. I det, der ligner leg, er der vigtig træning i hundesprog og færdigheder, de skal bruge i voksenlivet. Ved brug af kropssprog og lidt knurren får tæven straks respons fra både hvalpe og unghunden. Her leger 2 unghunde lidt for voldsomt, og en ældre hund afbryder legen. Her er en hvalp lidt for ivrig, og tæven stopper den. Læg mærke til, hvordan den voksne hund lærer hvalpen at holde afstand til dens kødben. Her skiftes 2 hyrdehunde til at træne evnen til at følge og flytte hinanden. Når du får hvalpen hjem, skal den vigtige socialisering til andre hunde og hundesprogtræning fortsætte. Det kan du blandt andet gøre ved at gå til hvalpemotivation og lade din hvalp hilse på andre venlige hunde i møder på jeres gåture. Hvalpe og unghunde skal møde forskellige slags venlige hunde. Både gamle og unge, store og små. Ja, hunde med forskelligt udseende. Hunde som mops og fransk bulldog har en flad snude, og de snorker noget, når de bevæger sig. Det kan forvirre eller overraske nogle hunde, og det kan opfattes som knurren, og det kan ende i et slagsmål, hvis det misforstås. Hvalpen skal altså lære, at der både findes forskellige måder at se ud på og meddele sig på, så den ikke bliver enten bange eller optræder aggressivt over for dem, der er anderledes. Hvalpe lærer også bidehæmning i samværet med jævnaldrende. Gennem leg lærer de deres krop og redskaber at kende. De lærer at begrænse brugen af tænder, så de ikke skader hinanden, medmindre selvfølgelig er det formålet. Også voksne hunde skal jævnligt møde andre hunde for at vedligeholde hundesproget. Mange aggressionsproblemer over for andre hunde skyldes, at hunde isoleres fra artsfæller og mister træningen i at kommunikere med andre hunde.